Hej Karen. Først og fremmest tillykke. Jeg er ked af, at jeg ikke kan være med til din fødselsdag, men her får du alligevel en kort lille tale. Kære Karen, du er og vil altid være en stjerne. Du er gavmild, du er retfærdig og du er målrettet. Du er kreativ og du er helt din egen. Og vi kan alle sammen lære noget af dig. I dag fejrer vi din 60-års fødselsdag, men du er ikke gammel, tværtimod. Du er og har altid været børnenes forkæmper, og man kan roligt sige, at du har en speciel plads hos alle af os, som er vokset op med dig. Du er omsorgsfuld og tager dig af dem, som har brug for det, og du har kæmpet mange kampe for os alle sammen. Min tale kan på ingen måde overgå eller sammenlignes med nogle af de fine taler, som du har holdt for os gennem årene. Men jeg håber alligevel, at den her tale har lidt at byde på. Jeg tænker på dig her i New Zealand, og jeg håber, at du har en fantastisk dag, som jeg selv sagt er meget ked af, at jeg ikke kan være med til at fejre. Der er ingen tvivl om, at når Karen holder fest, er det en helt uforglemmelig oplevelse. Tak til dig, Karen, for at være den du er. Bedste hilsner fra Liva. Go! Tillykke med fødselsdag!